Du indtager bare lige førstepladsen, bare lige sådan der, det er lige, det er lige sådan et flex der. Mange tak, guys. Jeg skal nok lade være med at streame igen, altså. Jeg mente, jeg skal nok lade være med at streame, lade være med ikke at streame før fucking sommer, vel? Oh my god. Ja, godt, jeg raider, guys. Jeg skal nok komme igen en anden god gang. Farvel. Ses derude.